man tager positive brillerne på, så er der masser af opbakning til, at Danmark kan stå meget mere tydeligt på det globale verdenskort for finanssektoren. Hvis man tager negative brillerne på, så kan man godt se, at det var noget tid, inden vi kommer ud over, at den danske sektor, det er altså ikke bare sådan noget indenlandsk infrastruktur, der skal fungere. Altså, vi er ikke rigtig accepteret måske nu, at det er virkelig en eksportsektor. Det er en industri, som farmaceutisk industri eller anden industri. Men jeg er positiv til, at tingene begynder virkelig at rykke nu, og det er godt at være samlet om det på sådan en konference.